kommandører eller gæster. Se, jeg føler mig jo helt hjemme i det her rum. Det er nu 18 år siden, at jeg forlod eskadrille 605, hvor jeg på daværende tidspunkt havde været operationsofficer her i næsten 2 år. Så det at komme tilbage i rummet her, det rummer minder. Men når vi kigger tilbage på, hvad der i øvrigt er foregået her, så er der jo nogle enkelte datoer, som melder sig. Selvfølgelig, som du allerede nævnte, 1963, hvor det hele blev operativt, efter at flyvedetachementet faktisk var oprettet året før. Når vi kommer til 2001, så ser vi sammenlægningen mellem Færøernes Kommando og eskadrille 605 til et nyt Færøernes Kommando. Når vi taler 2007, ja, så stoppede radaren heroppe, Martello-radaren, med at rotere og blev taget ned. Og nu 3 år efter, så lukker vi så for, skal vi sige, NATO-opgaven, som du nævnte, nemlig vores evne til herfra at understøtte NATO's I-3A-fly, når de flyver i Nordatlanten. Alt sammen datoer, som for mange af os har en relativt stor betydning, og som langt hen ad vejen markerer nogle trin, som er sket siden afslutningen af den kolde krig. Man kan jo roligt sige, at et anlæg som det her på Sornfelli er jo et markant udtryk for den kolde krig, og det den bragte med sig af oprustning på begge sider. Og fra det her rum er mange engelske jagerfly blevet kontrolleret, når de var ude og kigge på de russiske bærebombefly, der fløj rundt ude i Nordatlanten. Og det holdt sig op i en længere periode, og paradoksalt nok, knap var radaren slukket, før de begyndte deres flyvninger igen. Men med en lidt andet sigte og i en lidt anden atmosfære, så et eller andet sted kan man sige, at udviklingen vel er rimelig nok. Bare at gøre, som man plejer, det var slut, når man kom herop. Men også den færøske befolkning, med hvem flyvevåbnet har knyttet mange bånd. Mange har fundet ægtefæller heroppe af færøske oprindelse, og således bevaret tilknytningen mellem flyvevåbnet og det færøske samfund, og den tilknytning vil blive ved i mange år endnu. Nu står vi så ved endnu et slut, kan man sige. Og som chefen sagde, så er det måske slut for en del af opgaveløsningen landbaseret her på Færøerne, men ingenlunde et udtryk for, at flyvevåbnet eller forsvaret har opgivet Færøerne og forlader det. Tværtimod. Jeg tror, vi skal langt tilbage for at finde en så stor fokus på det nordatlantiske og det arktiske område, som der er nu, set fra dansk forsvars side. Så jeg er helt sikker på, at flyvevåbnets opgaveløsning her over Færøerne og omkring Færøerne vil fortsætte i mange år fremad, som netop det er illustreret ved chefens bemærkning om, at vores inspektionsfly ligger heroppe lige i de her timer og holder øje med, hvad det er, der foregår. Nu sætter vi et punktum, og det er et logisk punktum, som følger af udviklingen i verden, og sådan skal det være. Det er også et punktum for mange gode stunder her i fjeldanlægget, og det må vi tage med oprejst pande. Jeg er helt sikker på, at alle os, der har været her, vi går herfra med gode minder, og vi er knyttet sammen af nogle særlige bånd. Kan du huske dengang, vi var på Færøerne? Kan du huske dengang, da han gjorde dit? Dengang, da Daniel Peter, han gjorde dat? Og Lars Bæk, han gjorde dit? Jeg skal undlade at komme ind på detaljerne, men der er ingen tvivl om, at alle de bånd, der er blevet knyttet her på Færøerne, har haft en kolossal betydning for flyvevåbnets virke, også nede i Danmark. Og der er alle mulige grund til at sige tak til alle, der har været med til at bære her på det her anlæg i så mange år. Tak til jer alle sammen, og tak fordi jeg måtte komme her i dag og være med til at slukke for den sidste del. Tak skal I have.